Hej til mig sammen og velkommen til den her video. I den her video skal jeg sige noget til dem, som der ikke er min fan, som er bare gået ind på min video og ikke kender mig navn overhovedet ikke at sige min kanal. Og så går de ned i kommentarerne og skriver, at det var dårligt, og jeg er grim og andre dårlige ting om mig. Og så bliver jeg ked af det. Men ja. Så vil jeg bare sige, at I skal stoppe med at skrive sådan nogle ting til mig. Fordi det gør mig ked af det. I skal skrive gode ting til mig. Og det. Og jeg synes ikke, at jeg vil ikke have, at dem, som ikke kender mig, skriver ned i kommentarfeltet, at de synes, at mine videoer er dårlige. Synes, jeg er grimme og andre dårlige ting, så det gør mig ked af det. Jeg elsker jo videoer til, og det synes jeg er hyggeligt at snakke sammen med nogen, det for når man er enig, men sådan jeg tager min mor og min søster. Nej, men så er det ikke sådan ensomt. Men er I igen. Jeg indtryder jeg videoer til dig. Til jer. Og I skal stoppe med at skrive de der dumme kommentarer til mig. De gør mig så ked af det her. Ja. Men der kommer I nogle bender her om lidt med kommentarerne. Men I skal bare tro, hvis I skriver en kommentar om mig, Så kommer jeg altså ikke på YouTube, fordi I gør det. Men det er bare for at sige det her, at I skal stoppe med det. Den her video var kort, men I skal stoppe med det. Jeg bliver sur. Og så, jeg sætter jeres kommentarer, hvis I gør det. Men, stop med det. Nu. Okay. Håber på, at I forstod det, hvad jeg sagde, og håber ikke på, at I bliver ved med det her, så får jeg sur, og så, ja. Men tak for så meget, håber på, at I forstår, hvad jeg mener for det. Og en af booster, er din her. Yay. Yeah. Og vi vil sige farvel, og tak for at se med.